Er scenen jeres? Rigtig god fornøjelse. Ja, den tager vi rigtig gerne. Det er en dejlig kamp, vi har i vente her. To hold, der var meget jævnbyrdige i sidste sæson, hvor det blev til en sejr til hver, en uafgjort, og så var det altså 4 point, de samlet fik imod hinanden. Og lad os også bare håbe på noget jævnbyrdigt i dag her, hvor der er godt fremmøde på sydsiden, som sædvanligt. De håber selvfølgelig på, at Brøndby bliver ved med at høste point på hjemmebane i den her sæson. Det har de jo gjort indtil videre. Det er her, de har hentet de 4 point, som de har sikret sig her efter 4 kampe. Og så den velkendte Melodi Jump, og så er vi ellers ved at være derhenne, hvor publikum rejser sig, og spillerne så småt træder ind på banen. Ja, de her 5, de rejser sig måske ikke, men de har rejst langt for at komme til det her opgør, hvor Sønderjyske også skal forsøge at reparere på sidste weekends 1-3 nederlag til FC Midtjylland. Deres første nederlag i den her sæson i øvrigt. Og så også et sønderjyske hold, der bliver lidt på banen af Henrik Hansen. Anføreren på holdet, som ikke har spillet fra start endnu i den her sæson. Ja, så kommer han altså ind i den her kulisse og skal være med til at skabe måske en smule ro på det her sønderjyske mandskab, som faldt lidt af på den i sidste weekend. Et Brøndby-hold, der stiller præcis ligesom sidste weekend, hvor de vandt over spillede uafgjort med OB, men spillede rigtig godt, og det er derfor, at det er de samme 11, som Thomas Frank har fundet frem i dag. Kampens dommer, ja, han hedder Jens Moe, står i midten her. Årets dommer 2013, en lynkarriere han har i gang i. Og så inden vi lige kommer videre, ja, så skal der også lige uddeles lidt blomster. Det er blandt andre Johan Elmander, så også den unge Nikolaj Laursen. 2 nye i truppen, som får blomster fra Brøndby Support. Det er en tradition her på de her kanter. Brøndbys opstilling, som nævnt for lidt siden, altså de samme 11 som imod OB, betyder altså, at Dummel stadig er foretrukket i midterforsvaret. Det betyder også, at Szymanowski og Rashani stadig på kanterne. Nunez bag ham her, Simon Makinak, som vi har vendt ganske eftertragtigt i vores optakt. Så ser det sådan ud herud, når de bliver stillet op rent taktisk. Et Brøndby-hold, som nok vil komme flyvende fra start, formentlig som imod OB. Det er i hvert fald sådan, Thomas Frank sikkert godt kunne tænke sig det. Og her er altså en mere formelle præsentation af Jens Moe, som er i gang med sin 3. Superliga-sæson. Han har i øvrigt aldrig dømt en kamp, hvor Sønderjyske ikke har tabt. Og lad os da bare se, hvordan Sønderjyske stiller op her. Mainz Genter, som vi vendte i vores optakt på mål. Og så en enkelt ændring i de bagerste 4 for første gang i den her sæson. Det har ellers været de samme bagerste 5. Det var Hallgrímur Jónasson, der trak fra midtbanen og ned på en højre bak. På midtbanen også ændringer Henrik Hansen og Nikolaj Madsen. Og så Tommy Bækman for første gang i sæsonen med fra start ved siden af den nye angriber Golubovic. Så det er de 2, der måske primært skal jage mål for Sønderjyske. Lige nu, der er det blevet tid til at stille ned til Kasper Marker, som har fanget Thomas Frank ned på sidelinjen. Det har jeg nemlig. Thomas Frank i spillet 20 helt forrygende minutter fra start imod OB. Hvis de skal gentages, hvad skal så lykkes? Samme energi og løbevillighed, det dybe løb i længderetningen, samme aggressivitet i presset. Tak for det, held og lykke. Og så går vi lige hen til Sønderjyske træner Lars Søndergaard. Lars Søndergaard, Brøndby kommer selvfølgelig ud med et voldsomt tryk mod jer fra start. Hvordan skal I modstå det? Jamen altså, vi skal jo vide, at de ikke kun kommer fra start. De kommer igennem en stor del af kampen med højt og hårdt tryk. Men det vi skal gøre, vi skal spille med mod. Men vi skal også være ekstremt aggressive, når de kommer. Være klar til at tage det. Og så skal vi spille med klogskab. Held og lykke, tak. Ja, et klogt sønderjyske hold. Måske på banedag. Det er i hvert fald, hvad Lars Søndergaard har forventninger til. Vi har forventninger til en kamp med mål. De har mødtes 24 gange tidligere i Superligaen, de 2 hold, uden at det endte 0-0 den eneste gang. Så har vi i hvert fald, hvis den statistik holder mål, at glæde sig til. Men sikkert også en masse andet, Erik. Ja, det bliver jo interessant nok for det første, fordi, som vi også var inde på i optakten, at Brøndby, de er under pres. Altså, det har ikke været en god sæsonstart for dem. Og man kender jo altid mediernes tryk på Brøndby, når det er sådan, at de ikke indfrier forventningerne. Det er den ene ting. Den anden ting, det er et Brøndby-hold, som der kommer op ved pres højt. Lad os lige se denne her. Ja, der er altså Bækman, der er ved at snige sig igennem, og en afslutning med en offside på Tommy Bækman. Er tæt på den agent nede i Brøndby-defensiven allerede her i kampens første minut. Ja, det er netop det, som jeg var ved at komme ind på, Kasper Højgaard. Det er jo det der med hensyn til, at når Brøndby skal frem på banen, og de skal presse på, og de skal prøve på at skabe spillet, så er de en lille smule sårbare i bagkæden. Det er ikke verdens hurtigste centrale midtspillere, de har med Ørnskov og Kalenberg, og det er heller ikke noget specielt hurtigt midterforsvar. Så det vil altså sige, at de skal selvfølgelig være opmærksomme på Sønderjyske kontra
Og her i situationen for lidt siden, vi så på slow, at der var offside, så det er ikke noget dramatik omkring det. Men en lille advarsel til Brøndby her allerede efter 20 sekunder var det jo. Brøndby bygger op Ørnskov, der falder ned. Men de to centrale forsvarer, så Baks, der går højt. En af dem, Domisi, modtager den her. Kalenberg. Mærket bold af Ørnskov. Op på Nunez. Stærk bænk, vi kan se for Brøndbys vedkommende. Og rigtig mange store profiler siddende derude. Mikkel Thyssen og Elmander, selvfølgelig de allerstørste. Ja, et tema for den bænk også sådan folk på vej tilbage. De to, du nævner, også Hassane, der har været skadet de seneste 2 kampe. Julsager på bænken, også en mand, som Brøndby i den grad kan få glæde af, når han er i omdrejninger. Lige nu 22 spillere ude på et græstæppe, der har modtaget regn i timerne op til. Masser af det, og stadigvæk en våd fornøjelse at rende rundt derinde. En fornøjelse er det nok. Det kan det også blive for Sønderjyske her. Bækman igen på spil. Og der får han altså noget at se til Dario Dumic over for Tommy Bækman. Og det var så meget klassisk Henrik Hansen, som der laver den dybe stikning til Bækman. Og tidlig gul kort også til Frederik Holst. Frisparket begået mod Sønderjyskes venstreback Erik Marksen. Og det er et rigtig godt træk af Erik Marksen, det der. Og jeg var så heldig at have tid til at tage ud og se Brøndby træne her fredag formiddag. Der var det defensive standard, og det fyldte en del for Brøndby. Nu skal de vise, at de har øvet sig godt. Henrik Hansen, ja, den kommer så ikke så langt ind, så det for alvor bliver farligt. Det er selvfølgelig noget af det, som Brøndby godt ved, at Sønderjyske har kommet med. Ja, det er der normalt, så man heller ikke Henrik Hansen smide så dårligt frispark som det her. Har en rigtig god sparkteknik. Og Sønderjyske bænken her med noget mindre rutine. Der er et par af de unge, som har spillet meget op starten på sæsonen her. Åkesen, Morten Bæk, altså ude på bænken i dag. Jeg kan godt forstå træner Lars Søndergaards dispositioner, fordi det er jo et svært sted at komme ind og spille. Man ved, at publikum altid er med til at lægge tryk på. Man ved også, at Brøndby de kommer med et højt pres for kampen start af. Og der har man selvfølgelig brug for rutine og ro. Men Sønderjyske, der indtil videre, de første 4 minutter i hvert fald, har været i stand til at holde Brøndby fra at lave sådan en flyvende start, som vi så mod OB, hvor de virkelig var der fra første sekund. Ja, Jonasson viser sin styrke i luften, får den dirigeret videre, men ind i favnen på Tedeschi. Og her altså Thomas Frank i gang med sin anden sæson som cheftræner i Brøndby. Den første kan betegnes som en fin succes. Den anden, ja, den skal lige i gang for Brøndbys vedkommende. Det her det er godt snittet videre. Makinak op mod Rashani. Han er hurtigere end Jonasson. Godt træk fra Rashani. Makinak med en god mulighed. Og så en vigtig tackling, som Hallgrímur Jónasson får sat i det sidste øjeblik. Simonowski ind centralt. Ja, prøver at finde dybdeafleveringen til Rashani, som jo viste sig hurtigere derovre. Måske sådan en aktion, som Brøndby har brug for lige at få publikum med, få sig selv med her i starten. Ja, det var et smukt angreb. Egentlig godt sat op også af Makinak, der viser sig lidt nede i banen.
utrolig vigtigt for Brøndby, at de holder en høj hastighed i bolden. At deres opspil foregår med 1-2 berøringer og hele tiden meget bevægelse. Det er det, de gør meget godt lige nu i hvert fald. Og så Ørnskov med den dybe. Bold op imod Szymanowski, ikke offside på argentineren, og der bliver han kantet en smule af Erik Marksen, men ikke ulovligt ifølge Jens Moe. Og der er selvfølgelig en sydside, der står tæt på, som synes noget andet. Szymanowski også bliver interessant at se igen. Jeg kan heller ikke se andet, end der er straffe i den situation der. Der bliver gået decideret i ryggen på Szymanowski. Laver et rigtig klogt løb ind i feltet. Der kan de måske godt vinde noget der. Sønderjyske Nikolaj Madsen i hovedstødsduel med Frederik Holst. Her Marksen med indlæg. Den kommer Lunes glimrende i vejen for. Ja, så har begge Brøndby-kanter fået vist sig, at de har noget hurtighed, som kan tro Sønderjyske. Ja, med Marksen, han har også fået vist sig. Der er nogle gode offensive løb. Får den igen. Og det er helt klart, at der bliver gået direkte i ryggen. Marsken i situationen her. Kan ikke forstå, at Jens Moes fløjte den forbliver tavs. Ja, svær bold. Han vælger at tage der. Frederik Holst. Kængenberg over den og får bolden tilbage på Brøndby-fødder. Helt kigger han så. Duomi siger så, at det Sønderjyske den anden vej. De kommer med Bjørn Paulsen på bolden. Beckmann går bredt. Og inden centralt Girard. Bjørn Paulsen igen. Og appeller for hånd på bolden. Han er meget bred der, Sem Berge, men ikke noget frispark. Her, som stadig arbejder lidt med at få spillet sig ind på Brøndby-holdet. Den har ikke set helt 100% tæt ud defensiven indtil videre i sæsonen. Måske særligt udstillet i Brygge-kampene. Szymanowski vil gerne have den helt modsat. Og Sjani gør, hvad han kan for at slå den over. Der har Marksen læst den. I gangsætning af Henrik Hansen efter frisparket. Og så er Tommy Beckmann stukket igen. Domisi kan godt følge med på fart i den duel. Dejligt for Sønderjyske at have Beckmann med igen. Han er rigtig, rigtig dygtig til at time det dybe løb, og det er en vigtig ting i dag. Ja, især i en situation nu, hvor de har fået Johan Absalonsen skade i en måned, så er det meget belejligt, at Beckmann er klar til at starte ind igen. Godt indlæg fra Rasjani. Kanstrup, der bare har været tidligere Brøndby-spiller, jo noget ikke rigtigt at få sit gennembrud i Brøndby. 7 kampe blev det til i den tid, han var i klubben, inden det gik via Brøndshøj og Fredericia til Sønderjyske. Over mod McKinnock og side på Brøndby-angriberen. Og der er noget af det, som McKinnock selvfølgelig gerne vil have. Det vil altså sige indlæg, hvor han kan komme op fra sin position bag i feltet og tage duellerne. Og der er altså ikke mange, der følger med en 2 meter mand i luften. Sønderjyske spil. Golubovic, Girard med overblikket ud til Nikolaj Madsen. Og så får sin første Superliga-kamp i den her sæson. Det der indlæg er udmærket ind mod Beckmann. Oj. Stor mulighed til Sønderjyske, og Beckmann, der snitter den lige akkurat udenom den ene stolpe. Og det er vel egentlig ikke bare en stor mulighed, Kasper Højgaard. Det er jo en kæmpe mulighed, den der. Lad os lige se den igen. Godt indlæg fra Nikolaj Madsen. Beckmann kommer fra den blinde vinkel, og er du gal, hvor er den store, den chance der.
har stadig første sæsonmål til gode. Tommy Beckmann scorede 6 i den overståede sæson, men var også en vigtig spiller sådan rundt om målene. Havde et glimrende samarbejde med Rubino Kochi i foråret, som vel var nøglen til Sønderjyskes overlevelse. Nu er det så Golubovic, han skal finde samme takter med. Ja, vi må så sige, at Golubovic har ikke rørt bolden nu. Det gør han så der for første gang i dag. Det er en Superliga, der holder pause i næste weekend, sådan så de hold, der stadig lever i Europa, kan få bedst mulige betingelser på at kvalificere sig til gruppespil. Og på den led måske også rigtig rart for Brøndby, hvis de lige kunne få tjekket en sejr inden da, fordi de har altså ikke vundet de seneste 4 kampe, hvis man tæller Brygge-kampene med. Det er ved at være noget tid siden eneste sejr i sæsonen faldt her på stadion tilbage i slutningen af juli måned mod Silkeborg. Selv bolde helt hernede bliver sendt op på kanten af Brøndby-feltet. Ja, indkast for midten af banen nærmest. Altså, det er jo selvfølgelig et våben for Sønderjyske. At de er stærke i duelspillet og også kloge i placeringerne for anden bolden, hvad der er lige så vigtigt. Den pausen på bolden afslutter. Der skal han alligevel på arbejde, Lukas Radetzky. Den så egentlig ikke så farlig ud. Men det blev den på en eller anden måde alligevel. Bjørn Paulsen, der har afsluttet flittigt i den her sæson. Den sønderjyske spiller, der har skudt mest på mål. Hørnskov. Og den har Lodberg styr på. Girard. Dejligt skift over imod Tommy Beckmann. De har meget godt fat i den her fodboldkamp, Sønderjyske. De spiller meget fornuftigt lige nu. Den får dårlig vinkel på den aflevering fra Girard. Rashani kan løbe ind i den. Domisi, Hørnskov og Brøndby, der bygger op. Så er det, de skal gå hurtigere. Hørnskov, han varmer bolden for meget i situationen. Hernede, som Thomas Frank siger, ganske enkelt er bedre end Albrechtsen lige i øjeblikket. Foretrukket der. Og havde held med sådan en lang aflevering her. Dumic imod OB, hvor han fandt Szymanowski. Og det, der førte til målet, den her, den sad der ikke. De har spillet klogt Sønderjysk indtil videre. Det er ikke deres bedste kamp i sidste weekend, hvor de taber klart på hjemmebane til FC Midtjylland. Kinak tager del i erobringsspillet for et indkast. Og det er det, som både Per Rode og Thomas Frank hæfter sig ved nu, når McKinnock ikke laver så mange mål. Det er hans arbejdsindsats og hans, det, han giver til holdet. Og det gælder selvfølgelig også om at fokusere på det positive. Igen svinger Sønderjyske Brøndby til at spille bagud. Det ville egentlig være okay for Brøndby at slå et par enkelte primitive lange afleveringer efter McKinnock og prøve at skubbe hele holdet op derfra. Ja, for det der virker i hvert fald ikke afleveringen fra Kahlenberg for upræcis. Og Kahlenberg er selvfølgelig også en vigtig mand for Brøndby at få sat i scene.
har det her glimrende blik for spillet. Sine medspillere frem i banen. Det her, det er også noget at løbe på for Szymanowski. Lodberg kommer op med Kinak i anden bølgen. Kan godt sparke derfra med Kinak. Her er det egentlig ikke så dumt. Ideen, afslutningen mangler selvfølgelig lidt. Igen, der ser vi det. Det er helt okay at spille en lille smule primitivt en gang imellem. Og prøve på at fange anden boldene. Og som du så også er inde på, Kasper, jamen, afslutningen for Makinok er selvfølgelig ikke. Den er ikke lige i posen. Han har scoret i første runde imod FC Midtjylland. Burde nok have scoret sidenhen, men det er der altså ikke blevet til et mål i 4 kampe for Simon Makinak. Direkte anførduel og giver Sønderjyske nogle sekunder ikke mindst, men også tid til at få folk med frem og måske tro på en dødbold. Lodberg, der skal slå den ind. Over mod Jonasson. Og der er Skov godt ud at presse islændingen. I situationen igen her. Marksen, der kommer ind på Szymanowski. Måske ude for feltet. Han tager kontakten, men kontakten er der. Kontakten er der helt sikkert. Marksen går i ryggen på Szymanowski. Og det er rigtigt, hvad du siger. Det er nok lige uden for feltet. For så vidt underordnet, om det var inden eller uden, og Jens Mo ikke synes, der er en forseelse. Det er ikke meget, vi har set til Brøndbys baks endnu, rent offensivt. Og lidt ærgerligt for Brøndby, at det her skift ikke fik lov at køre. Men Jens Mo skal selvfølgelig stoppe spillet, når en spiller har en hovedskade. Golubovic i græsset. En mand, der kom til fra rumænsk fodbold, og han har scoret okay med mål de seneste par sæsoner. Og også lavet en enkelt for Sønderjyske. Golubovic gjorde han mod Silkeborg på et hovedstød. Og der får han så lige Thomas Kælenbergs hånd i hovedet. Kommer lige i sidste øjeblik, Niels Lodberg. De er farlige, de der dybe stikninger, som Kælenberg han slår. Det så vi også så sent som imod OB. Brøndby sidste hjemmekamp. Der har et vanvittigt blik for netop at slå den dybe aflevering. Ja, der har været muligheder for Brøndby at den vej indtil videre i dag. Må ikke. De er fint tilfredse, de to herude. Enevoldsen og Lars Søndergaard. Med hvad de har set de første 20. Sønderjysk har spillet klogt, og har vel egentlig også haft kampens klart største chance. Bækmans hovedstød. Det her kom der ikke nogen chance ud af det lange indkast fra Pierre Kanstrup. Og Sønderjysk der også lukker ned for Radeski kan spille kort. Og så må han slå den langt. Den kommer over imod Simon Makinak. Og klar overvægt i spillet. Og det kommer ikke bag på os. Brøndby har haft bolden næsten dobbelt så meget som Sønderjyske. Og Sønderjyske hold, der har arbejdet godt for sagen. Hold Brøndby sådan på pæn afstand. Der er ikke blevet trykket ned endnu.
Også et hold, som har fået øget lidt gennemsnitsalderen på holdet i forhold til sidst med de udskiftninger, der er lavet. Både spiller på banen, der har prøvet det her før. Det her er en god dybdebold mod Nunez, og han chipper over. Skender, hvad så der kommer Kastrup i sidste øjeblik. Og det er glimrende bold i dybden til Nunez. Ja, en vanvittig god bold i dybden, og samtidig også en rigtig god redning af Skender. Nunez, der viser han, hvor dygtig han er til at time dybdeløbende, og hvor godt et antrit han egentlig har. McKinnon vinder den. Jeg tror, det er Ørnskov, som der slår den, og det er en smuk aflevering, den der. Også en kæmpe chance, må vi så sige. Men igen, Skender, han har mange point værd for Sønderjyske. Og her hjørnespark, McKinnon kommer til den. Kan ikke rigtig dirigere bolden ind mod målet. Og målspark til Sønderjyske. Og der var far på færre. Brøndbys bedste mulighed, som altså tilfældet Ariel Nunez. Og Skender i vejen for den. Det er meget meget tæt på, at den lykkes for Nunez. Det er et frækt mål, det der. Og så har han lidt at løbe på igen, Nunez, den her gang. Og meget fart i bolden til, at han kan løbe den op, før Skender når til den. Og en Skender, der lige fik at mærke, at det er ved at blive en lidt blødere bane. Efterhånden gled i sit udspark før. Han ikke har styret det rigtig godt for Sønderjyske, Henrik Hansen, inde på den centrale midtbane. Mange kloge afleveringer. Han har også været sulten. Altså, har haft rigtig mange kampe på bænken, og som normal anfører stamspiller, lad os lige se denne her, som normal anfører stamspiller, der er det altså ikke særlig tilfredsstillende. Sidste sæson, der var det jo i høj grad Daniel Jensen, der kom til og fyldte hans plads ud på den centrale midtbane. Men den her sæson, der har Daniel Jensen jo ikke været klar før i dag. Der har været andre folk, der har stået foran i køen. 59 minutter har han spillet inden i dag, Henrik Hansen, fordelt på 4 kampe. Ja, et kvarter snit, det er ikke prangende. Kælenberg med lidt plads centralt kan orientere sig frem i banen. Og Stjarne vil have den i venstre, og ude i højre også plads til Holst. Og så kommer han med for vel egentlig første gang i kampen. Kan der måske komme noget farligt ud af indlægget, ikke præcis nok. Men de er mange folk med frem nu, Brøndby. Domisi er frisk nok at prøve for så lang afstand. Ikke særlig meget kvalitet på den. Det er ikke så tit, det lykkes med så kort aftræk og score fra 30 meters afstand. Ellers en rigtig, rigtig dygtig venstreback, Domisi. Lynhurtig og helt vildt god i det offensive. Har indimellem lidt fejlplaceringer og vanskeligheder i det defensive. Kompenserer generelt i kraft af sin hurtighed. Det er ikke så godt. Lodberg får den ikke lagt særlig præcis til siden. Og så kommer han tilbage og laver et frispark, der koster et godt kort. Vel egentlig retfærdigt nok. Niels Lodberg. Den kan Lodberg ikke bronze over. Det gør han så heller ikke. Lodberg, som scorede mod Brøndby, da de to hold mødtes i december måned i Haderslev. Kamp der endte 1-1. Og Lodberg, som generelt har en rigtig fin statistik mod Brøndby. Har mødt dem 33 gange, vundet 11, 6 uafgjort og kun 6 nederlag. Det regnestykke kunne jeg simpelthen ikke få til at gå op. 11, 6, 6, 33. 23. Og 23, okay. Og så passer det bedre. Ja. Jeg er sikker på, at du hørte forkert. Jeg siger sjældent forkert. Nå. Frispark, Brøndby. Kælenberg står klar med højrefoden. Det kan også blive venstre fra Rashani. Det kommer der over mod McKinnon, som så skal hætte på tværs. Det lykkes fint, det der. Og clearingen fra Kastrup ikke helt overbevisende. Men de kommer afsted med det. Sønderjyske overlever i den her omgang. Ikke vildt meget krudt den aflevering for Holst tilbage til Radeski og sætter sin målmand lidt under pres der.
og bringer spillet langt frem af banen for Sønderjyskes vedkommende. Altså man kan sige, at det som der er Sønderjyskes lille problem, det er, at Golubovic, han er jo ikke specielt hurtig. Så det vil sige, når Brøndby de presser rigtig meget på, og han ligger alene på toppen, så er det svært at slå en dyb aflevering efter ham, fordi han løber altså ikke noget op. Kanstrup kendt for de her lange indkast. Sønderjyske har brugt det som et våben lige siden han kom til tidligere i år fra Fredericia. Heller ikke den her gang får de noget ud af det, Sønderjyske. Rashani. Det presser godt Sønderjyske. Brøndby får ikke så meget ro til at bygge op. Midt i banen, som Beckmann opsnapper, får ikke rigtig serviceret Nikolaj Madsen, og så går det altså i modsat retning. Szymanowski ind i banen, Nunez, Makinak foran ham, Makinak der. Det er godt lavet af Makinak. Han kan ikke rigtig komme til den i anden omgang, og også mange gode tilbageløb på Sønderjyske. Det er jo netop de der, jeg synes egentlig, Ørnskov, han har gjort det rigtig godt. Han har overtaget Kallenbergs rolle en lille smule i dag med at slå nogle rigtig gode chanceskabende afleveringer. Pænt Sønderjyske spil. Domisi stopper det. Og Shani har kun Makinak med ind i feltet, så vælger han kombinationerne med Domisi. Det bliver bare ikke til så meget, og så den der vending for Beckmann lige før han kan sætte en Sønderjyske kontra i gang. Det er en kamp, der lever lige i øjeblikket. Lidt rodet, men også med optræk til chancer hele tiden. Igen god bold fra Ørnskov ud til Rashani den her omgang. Den flade bold bliver ikke rigtig farlig. Han har noget speed. Rashani, der er ligesom midterforsvaren Frederiksen Berge kommer fra Ott i norsk fodbold, som leverede rigtig fint i den forrige sæson, og i den her. Og så noget Brøndby har scoutet på. Og 2 af de forstærkninger, man har hentet op til sæsonen. Og så selvfølgelig også Johan Elmander, skal man ikke glemme, når man ser på, hvad Brøndby har hentet ind. Nej, jeg vil sige især Elmander på sigt kan blive et skud for Brøndbys vedkommende. Alene med hans rutine og hans meget hårde arbejde, også til træning. Altså ikke kun rutine, altså han er jo et klassenavn at få til dansk fodbold igen. Beckmann. Og der får de brudt Brøndby, og der er de farlige. De kommer 5 i den her omstilling mod lige så mange sønderjyder. Så kan det sagtens blive giftigt. Makinak lidt ude i siden. Det er god bold fra Makinak. Nunez med afslutning, og Kanstrup, der får blokeret. Udmærket overblik fra Simon Makinak. Makinak, der egentlig har fyldt noget og taget mange kloge beslutninger med bolden. Er jo selvfølgelig under pres som den øvrige del af Brøndby. Måske endnu mere Makinak, fordi der har været så meget mediestorm om ham på grund af bryllup og afbud til landshold, eller potentielt afbud til landshold. Holst har Makinak med ud til højre, vælger at gå ind over midten. Ørnskov med overblikket første gang videre ud i venstre, og der er der lige lidt misforståelse. Domisi og Rashani imellem. Ja, Domisi og Rashani, der ellers er en spændende konstellation. Begge to lynhurtige venstrebindspillere. Har muligheden før. Og det er nemlig godt overblik af Makinak, det der.
har ikke været det chanceorgie, som Brøndby var i stand til at fremprovokere for en uge siden. Hvor de også kom tidligt foran ved Rashani. Skårede sit første Brøndby-mål. Det har vi også sagt om Sønderjysk i mange år. De er ikke nemme at spille mod. Det er det ikke. Sønderjyske, der indtil videre den her sæson har fået et enkelt point mere end Brøndby. Men forventningerne er selvfølgelig fuldstændig forskellige i de to klubber. Budgetterne. Det hænger også lidt sammen med det. Budgetterne er også totalt forskellige. Det er ikke helt sikkert, at Sønderjysk har haft råd til at hente Almander hjem, for eksempel. Jeg har svært ved at se det ske. Almander, der sammen med Hassani lige er ude og holde stængerne varme. Jeg kunne ikke forestille mig anden end Almander, han kommer til at få en del spilletid i dag. Han kom ind i anden halvleg imod OB. Med 20 minutter igen, Almander, til et kæmpe jubelbrøl. Og må ikke der er lidt mere i ham i dag. Almander, som jo i spil til både pladsen bag McKinnock, men også McKinnocks plads. Kan dække lidt flere pladser i offensiven. Nunes meget langt nede for at hente bolden. Så er det Szymanowski, der tager dybdeløbet. Ja, lidt mærkeligt, at der ikke kommer et flag op fra linjedommeren der. Det lignede frispark, at Marksen havde fat i Szymanowski. Linjedommeren står altså 1,5 meter derfra. Og har bedre udsyn end os to. Ja. Bjørn Paulsen. Jeg havde blik for afleveringen i dybden. Det må lige tage den omvej Sønderjyske. Og faktisk starte helt forfra. Der har Brøndby Frederiksen Berge siddende, og så kan vi lige se den her situation. Og færdig hjemme i starten. Vi ser den der. Altså, den kan man godt dømme. Szymanowski, han har ikke fået noget i sine dueller med Marksen. Og han må godt blive brug for Martin Albrechtsen. Nu, hvis Frederiksen Berge ikke rigtig er klar, det ser ud som om, i hvert fald herfra, hvor vi står, at Martin Albrechtsen skynder sig ind og prøver at klæde om til at skubbe på banen om et lille øjeblik. Heller ikke noget specielt dårligt skifte for Brøndby. Jeg synes, Albrechtsen har gjort det godt igennem en længere periode. Har mere fart end Sem Berge. Sem Berge, en 24-årig norsk forsvarer, som selvfølgelig også er købt til at skulle vokse sig større her i klubben. Og hvor Martin Albrechtsens karriere måske peger en lidt anden vej. Lige nu peger pilen på, at Albrechtsen skal ind, så snart han er omklædt. For Sem Berge, det bliver ikke til mere for ham i dag. Nu ser vi, at han sidder og gør sig klar. Det skal sandsynligvis, når der står en træner med en assistenttræner med sådan et stykke papir der, så er det næsten altid for at gennemgå standardsituationer. Hvem skal han tage? Hvad for nogle positioner skal han være i? Får han selv papiret, Martin Albrechtsen, så han kan læse lidt på lektien.
Og lige nu altså Brøndby. En mand nede. Og Makinak, som også bliver kaldt tilbage. Og lige nu Sandberge på banen igen. Der er en skidt ude. Lukas Radetzky, præcis som i overtid mod OB, hvor han også så usmart ud i et indgreb. Her kommer han på arbejde igen. Den her gang sikre hænder hos Finden. Ja, den kunne godt være blevet rigtig farlig, den der. Det er jo klart, når en målmand går så langt ud af sit mål, som vi ser her, så skal der selvfølgelig, så skal man ramme klæden, ikke? Og der kom Jonasson lige foran. Frispark dømt imod Simon Makinak og imod Brøndby. Stadig 0-0. Efter små 37 minutter. Sønderjyske med rigtig mange lange bolde, som vi også ser her. Det er selvfølgelig ikke noget, man vinder skønhedspriser på, men de risikerer heller ikke så meget. Eller gør de? Brøndby prøver i hvert fald at sende folk afsted. Rashani udfordrer og frispark. Gul kort også til Hallgrímur Jónasson. Tredje gul kort i den her kamp. 2 af dem givet til sønderjyske forsvarsspillere. Jeg synes ikke, der er nogen speciel grund til at brokke sig rigtig meget i den situation. Det er da et korrekt gult kort, det der. Stopper en god mulighed. Godt lide ham, Rashani, altså. Dejlig udfordrende. Dygtig dribler. Og Brøndby, de har altså stadig en lægetumpende Frederik Sandberge på banen. Det kan godt være, at de prøver at holde ham hellere end ud. Herinde omkring Makinak, og der er muligheder. Sniger sig ud af målstolpen. Makinak, der er inde og gør ondt på sønderjyske forsvaret. Hold så ender det med det Marksen. Det er da helt vildt, som andre bliver hævet med Makinak. Det er det ikke der? Og han er i hvert fald inde i en sandwich af en art. Svært lige at se, hvor meget de har fat, sønderjyske spillerne. Og det skal op mod Makinak Dumic. Det bliver Kanstrup, der kommer til bolden. Kahlenberg. Han arbejder rigtig meget, Kahlenberg. Det er jo stort set i alle Brøndbys kampe, at Kahlenberg er den spiller, der bevæger sig mest på banen. Virkelig et stort løbepensum. Og også i dag er han den, der har løbet længst indtil videre. 5,4 kilometer er han oppe på. Her sender han bolden fint ud til Rashani. Domisi kommer med i fuld fart. Og så et indlæg fra Rashani, som ikke er skarp nok. Kan godt blive løbet op af Núñez. Så vil han gerne ind og udfordre Ariel Núñez. Frederik Holst. Jeg vil gerne slå den ind med højre benet. Det forsinker det lidt for Brøndby. Ja, så blev det et indkast. De fik ud af det. Langt fra Frederik Holst. Kahlenberg op og gå efter den. Det bliver sønderjyske. Der kommer bedst ud af det der. Så afsted med Golubovic. Domisi dernede. Bjørn Paulsen. Nikolaj Madsen kommer stille og roligt med. Bækman har ikke helt kræfterne til at sprinte igennem i den her sønderjyske omstilling. Og derfor når Brøndby også godt for plads. Jonasson, fint indlæg. Sandberge hætter væk. Kahlenberg, Gerard i duel. Men det er et problem. Det som jeg også var lidt inde på før. Golubovic, når han kommer i mulige kontrastød, så har han simpelthen ikke hurtigheden til at sætte sin direkte modstander. Billedet af Albrechtsen, der stadig varmer op. Klar til at kunne træde ind fra anden halvleg start, hvis Frederik Sandberge vurderer, at han ikke kan fortsætte. Ligner en mand, der har rystet det lidt af sig. Nordmanden Ørnskov. Han er kanten fylder stadig godt. Det samme gør Kahlenberg.
Szymanowski vil gerne ind og udfordre, kommer forbi Nikolaj Madsen. Nyt skarpt træk fra Szymanowski. Stadig Szymanowski. Jeg ser vi der her foran så. Et frispark uden for feltet. Men han har altså de her knivskarpe træk, som er nærmest umuligt at forsvare sig overfor. Fuldstændig uforudsigeligt. Kan gå begge veje. Både udfordre udvendigt og indvendigt. Og der er vist ikke så meget at sige til det frispark der. Og fra en afstand, hvor der sagtens kan blive sparket direkte på mål. Razjani har taget plads, kan sparke med venstrebenet, og så er der også Kahlenberg, som har sparket et par gode frispark i sæsonen allerede. Og også scoret på det i sidste sæson i en kamp mod AGF i Aarhus. Den ligger bare ikke helt så meget til en højrebenet som til en venstrebenet fra den distance der. Men Kahlenberg, han er anført, så det kan godt være, han er ligeglad med det. Er teknikken god nok, og argumenterne gode nok, så skal han nok få lov. Han ligner i hvert fald en mand, der står og tager sådan lidt mål og overvejer, hvordan den skal skæres. Kahlenberg og Razjani. Razjani bliver det lige i muren. Holst, der løfter den ind mod Makinak. Og man må også bare sige, at Jonasson fylder godt op i luftrummet. Ja, stærke duelspillet. Den her kontra satser de 100% på Sønderjyske. Bækman med fint overblik ind mod Golubovic. Bækman igen. Og får et skub fra Kahlenberg frispark til Sønderjyske. Jeg tror, den er god nok. Kahlenberg, der kommer lige det halve sekund for sent. Tilbage af første halvleg, og så er der lagt et enkelt til, så 3 minutter har de to hold til at få åbnet scoringen inden pausen. Og en udmærket mulighed til Sønderjyske lige nu her, hvor Marksen og Henrik Hansen står klar med bolden, og de hovedstødstærke folk er sendt ind i feltet. Lille chip. Bjørn Paulsen får ikke rigtig fart på det hovedstød. Svært også at få fart i. Og så Brøndby den anden vej. Han render lidt ind i en blindgyde der. Frederik Holst lidt uden muligheder. Brøndby der også står med 4 mand på linje med Sønderjyskes bageste. Lidt svært at spille op på dem. Ja, det er det. Der skal være lidt mere bevægelse. Der må gerne være en, der søger ned i banen. Som der. Makinak, det er glimrende. Det er sådan, man også skal bruge ham. Domisi får den lige akkurat løbet op. Kan sagtens udfordre Risa Domisi. Paulsen havde lidt luret den. Kahlenberg fra skudafstand vælger indlægget over mod Makinak. Marksen kommer godt op. Og det er en mand, der har taget skridtet op. Erik Marksen efter over 100 kampe i første division. Så er altså et skifte fra Horsens til Sønderjyske på lejeaftale. Og han har gjort det rigtig godt. En hurtig, aggressiv bak. Svær at komme forbi mand-mand-situationer. Skenter kommer godt ud til den der. Domisi Ørnskov. Han rammer han ikke særlig godt. Martin Ørnskov. Ej, ellers jeg synes, det har været gode, både Ørnskov og Kahlenberg. Det har været gode, når Brøndby har været i boldbesiddelse. Ja, situationen for en 5-10 der bliver der reddet totalt vildt i Makinak i situationen. Og lad os se. Hold da op. Ja, Jonasson, der har godt fat over venstre skulder. Men det er bortset, fordi det er jo svært at få noget, når man er 2 meter høj. Altså, det er svært at få frispark, straffespark, hvad den nu engang kan være. Ellers...
Vigtig tackling fra Pierre Kanstrup, ellers aggressivt løb fra Rita Tomisi, og så ikke mere i den her første halvleg. Der blev lagt 1 minut til. Det hjalp ikke på måltavlen, stadig 0-0 mellem Brøndby og Sønderjyske. Gode muligheder i begge ender, men målene, ja, dem gemmer vi da bare til anden halvleg. Lige nu, der vilder vi stemmerne lidt og sætter over til nogle reklamer, men husk, at der er pausestudie med Michael Gravgaard og Flemming Poulsen, også i Tøfting.